Jeg vidste ikke, at du har stødt på mig for at være hurtigere end mig. Undskyld. Hey fatty. How dare you walk slow and made me bump into you just because you're fat. Now you need to get a lot of exercise and you'll be skinny and faster like me. Nej, du er sådan en skurk. Jeg bliver nødt til at ringe til rektor om, hvordan du fornærmede mig, bare fordi jeg er i den form, og jeg ikke kan gå så hurtigt. Oh no you don't. Oh yeah? I'm going to use my Beyond Logic to show you who's the fattest kid in school. Beyond Logic, activate. Make Amy LeBlanc the fat Danish Naja kid deflate her belly and then explode. Måske var det bare mig, eller jeg er allerede sulten på taksejs middag. Vent et øjeblik, hvad sker der med min mave? Det svulmer op, min herre.